lige forbi en forretning her, hvor vi har en bror til Jack. Og jamen, den ser jeg også her og venter på, at Jack skal komme forbi og snakke. Så selv i Uderon, der har vi Jack-hunden. Så nu vi ser at få Jack på, på flyverne og komme til Uderon, så vi kan få sat noget venskab i gang her.